Jeg har fået nogle spørgsmål med hensyn til makeup-pensler. Hvad bruger man til hvad, og hvad er vigtigt, og hvad kan man undvære? Og hvordan er det lige med prisen på dem? Først så vil jeg sige, at som regel så hænger pris og kvalitet altså sammen. Det du skal gå efter, det er nogle pensler, som er ret fyldige i hårene. Det behøver ikke nødvendigvis at være naturhår. Nogle pensler er faktisk bedst i syntetiske hår. Men gå efter noget, som dit budget kan holde til. Men har du råd til at bruge lidt ekstra, så giver det som regel også et flottere resultat i make-up'en. En af de pensler, som regel bliver lavet af syntetiske hår, det er en foundation pensel, som denne her. Det er sådan en medium størrelse børste. Den fås i ret mange størrelser. Jeg kan godt lide den her, fordi den er ikke kæmpe stor, så den er ret nem at arbejde med og komme rundt med, og kan faktisk også komme helt op til øjnene uden at virke ubehagelig. Når du lægger flydende foundation, så husk, at det ikke er hele penslen, der skal dyppes i foundation. Det er altså kun lige spidsen, du skal have til at dubbes med. Du kan eventuelt lige tage hånden til hjælp og dubbe lidt på hånden, og så ud i hovedet. Det er sådan ud af og opad bevægelser, du bruger det til. Når du har lagt din foundation, så kan det være nødvendigt med concealer. Det er til de der få steder, hvor man måske lige har behov for lidt hjælp. Den pensel, man kan bruge til det er sådan en som denne her. Det er sådan en lille pensel, typisk også syntetiske hår, til fedtfarver. Når jeg siger fedtfarver, så mener jeg sådan noget som flydende farver, typisk concealer, læbestift, lipgloss, sådan nogle ting. Du kan også bruge den til eyeliner, men den er altså lidt stor til det. Når du lægger concealeren, så skal du også være lidt varsom med, hvor meget du bruger, fordi hvis du får for meget op under øjnene her, så lægger det sig i linjerne, og så sætter det sig i sådan nogle kager, og det er jo ikke det, der var planen med det. Hvis du bruger flydende foundation, så er det vigtigt, at du sætter dit foundation. Det vil sige, at du tager en eller anden form for transparent pudder og dubber på bagefter for at få det til at holde. Du kan også i stedet for at bruge den flydende foundation vælge en fast foundation eller en løs pudder foundation. Jeg sværger lidt til mineral make-up'er, hvor det er sådan nogle mineraler, man simpelthen knuser med en børste som denne her. Det du gør, du tager børsten, og så kører den rundt ned i krukken med mineralerne, og op i ansigtet i cirkelbevægelser bagefter. Der er det vigtigt, at det er en rigtig god børste af god kvalitet, fordi det kan man altså se på resultatet. Når du så skal til din rouge, kinderød, blush, hvad du nu vil kalde den, så er der faktisk rigtig mange forskellige børster at gøre det med. Jeg kan rigtig godt lide den her. Det er sådan en skråbørste. Det gør, at det er rigtig nemt at styre præcis, hvor du vil have din rouge til at ligge. Og det gør også, at der ikke kommer så meget på penslen hver gang. Det vil sige, at du får ikke de her fartstriber, som man ellers godt kan risikere at komme afsted med. Når vi skal tale med øjenskygger og børster til øjenskygger, så er der lidt forskelligt at vælge imellem. Jeg er rigtig glad for sådan en her. Det er sådan en lille blød børste, som jeg bruger til øjenskygger. Hvis man ikke er helt så begejstret for det der med børste til øjenskyggerne, så kan man også bruge en skumapplikator som denne her. Man kan også få dem i de her helt små, lidt mere håndvenlige størrelser, og de fungerer altså også fint. Grunden til, at man kan bruge en børste her, det er, at det kan være lidt nemmere at blande produkter, eller blande øjenskygger med det samme, og tone dem ud, så man ikke får de her skarpe linjer. Når man skal tone sin øjenskygge, så kan man gøre det med sådan en her. Den er lidt større end den pensel, jeg lige viste før. Det gør, at man nemmere kan tage de her kanter, der godt kan blive lidt skarpe. Og den kan også bruge til at dubbe, for eksempel hvis du skal have noget puder her under. Hvis man skal lege meget med mørke farver, som godt kan drysse lidt, så er det en god idé lige at lægge lidt puder under her. Der er den altså også fantastisk. Det her er ikke et must, men det er en rar ting at have. En anden pensel, som heller ikke er et must, det er sådan en som denne her.
Det er også en skråpensel, som er lidt stivere i hårene end øjenskyggebørsten. Den er rigtig god til at, når du skal farve øjenbryn for eksempel, eller tegne øjenbrynene op, eller hvis du skal have øjenskygge ned under øjnene her, så gør den det rigtig nemt at styre, fordi den er lidt mere, en lille smule mere stiv i hårene heroppe. Hvis du lægger flydende liner, så sådan en lille tynd pensel som denne her. Man bruger den ikke til så meget andet, og som regel så kommer flydende liner med en eller anden form for pen eller pensel til. Jeg synes den her er rigtig rar at have, men det er også fordi at jeg laver mange forskellige ting. Men absolut ikke nødvendigt, hvis du ikke bruger flydende liner, eller du har en, som kommer med et produkt, du er glad for. Til sidst, så er der sådan en her, som er en spiralbørste. Du kan også vælge at bruge bare en gammel mascarabørste, som du vasker af. Den er god til at børste hårene på plads i øjenbrynene, eventuelt med en lille smule hårlak på, hvis de er lidt genstridige. Men også hvis du har fået lidt klumper i din mascara, så tag sådan en ren børste her, og så kør dem stille og roligt op ved vipperne. Det kan føles en lille smule ubehageligt, fordi at din mascara er tør, men det fjerner altså de klumper, der kunne sidde. Hvis du nu skulle have nogle spørgsmål, så må du meget gerne lægge en kommentar til mig. Der er plads i feltet lige nede under her. Og ellers så send en mail til hej@stilguru.dk, så vil svare jeg dig så hurtigt jeg kan. Og hvis du nu skulle have forslag til en eller anden form for video, du godt kunne tænke dig, så må du også endelig skrive til mig. Tak for i dag.